Hej derude, så er vi lige kommet hjem fra campen. Vi har været nede og gøre hele campen klar til i morgen, når det ikke går løs, til alle de unge deltagere, der nu kommer. Ja, og vi er i hvert fald trætte, det er helt sikkert. Vi har været i gang med at sætte et telt op, som vi troede var en lille smule mindre. Det var det så ikke. Det var, hvad var det, 8 gange 6? Nej, det var 8 i bredden, og så var det rimelig langt den anden vej. Ja. En 12 meter eller sådan noget. Det tror jeg faktisk. Ja, det kan godt passe. Men I bliver overrasket. Det er et stort telt. Det er monster. Vi glæder os, og vi er trætte, og vi glæder os til at komme i seng. Det var det. Vi ses derude. Og Wiedersehen. Bang! Hey derude. Jeg glemte lige en lille ting. Smut forbi vores Facebook-side, YouTube, alle de steder, hvor vi nu lige holder til. Og så går der lige ind og lige smid et like, eller smid lige en lille kommentar, et eller andet. I kan i hvert fald følge os derinde igennem hele ugen. Der bliver smidt masser af blogvideoer op, og billeder, og musikstykker måske også. Jeg kan blive ved alle mulige ting. Alt det de unge nu kan finde på. Så tag lige og brug 10 sekunder af dit liv på at lige smutte ind forbi vores Facebook-side og vores YouTube. Og lige se hvad vi har liggende derinde. Det her det er vores number 1. Vores allerførste blogvideo til Camp Youngstar. Så ja, der er ikke så meget mere at sige. Jeg vil skrive i seng. Godnat derude.